Ja, kalenderen siger jo forår. Det er ikke helt det vejret viser os i de her dage, men det bliver det forhåbentlig snart. Og så er det jo tid til at komme i haven. Så jeg vil gerne sige velkommen til jer to, Nina Evald og Birgitte Busk. I er lige nu aktuelle med Design din have, som er sådan en stor, lækker coffee table bog her, fyldt med tips og idéer til haven. Hvordan er den her bog anderledes end alle mulige andre havebøger, der bliver udgivet? Nina? Ja, jeg vil sige, at den er anderledes, fordi den ikke kun er en coffee table book. Det er en brugsbog, og det har vi været meget bevidst om, at vi vil lave en brugsbog, som man virkelig kan få gavn af, hvis man har lyst til at designe sin egen have. Og det kan man jo have lyst til, hvis man starter med en helt ny grund, en ubeplantet grund, man køber et hus og flytter ind i. Eller man kan have boet i sit hus i en årrække, og så kan man jo få lyst til at få lave om på sin have på samme måde, som man har lyst til at lave om på sin bolig. Og både fordi man bare har lyst til det, at der sker noget i tiden omkring en af trenderne bliver anderledes, men også fordi familiens behov og sammensætning ændrer sig. Og der har vi så forsøgt med vores bog at give de mennesker et stykke værktøj i hånden, som de virkelig kan bruge. Altså der forekommer nogle skemaer i bogen blandt andet, som er rigtig gode at gå igennem, hvis man står for at skulle lave sin have om. Så man får gjort sig bevidst alle de forskellige funktioner, en have kan rumme, og ligesom tænke over, hvad har vi som familie behov for? Sådan at man ligesom får lavet den overordnede plan, og så kan man skridt for skridt hen ad år måske lave projektet lidt ad gangen. Men så man har det store forkromede overblik. Og det er jo netop det, vi skal snakke om, fordi der er jo virkelig mange tips og idéer til, hvordan man kommer i gang med det her. Og jeg synes lige, vi skal supplere det med nogle af de lækre billeder, der jo er i bogen også. Hvad er noget af det første, man skal gøre sig bevidst om, hvis man nu vil starte helt fra bunden? Jamen for det første, så skal man, når man får en have, køber et nyt hus, så synes jeg, man skal bruge det første år på ligesom at lære sin have at kende, så man har oplevet alle de sæsoner, der er i haven, både forår, efterår, sommer og vinter. Og så kan man se i løbet af sæsonerne, hvad kommer op, hvad kan vi eventuelt genbruge, og man får ligesom havens sjæl med, og man får sin egen sjæl med på denne her haverejse, eller hvad man skal sige. Og så skal man bruge tiden til at samle noget inspiration, simpelthen til rundt og se andre haver. Og lave sådan en lille scrapbook. Også lave en scrapbog, så når man er ude hos belægningsfirmaer for eksempel, eller planteskoler, sørge for at få nogle brochurer, nogle billeder med hjem, man måske kan klippe ud af. Og internettet er jo også et fantastisk sted at hente informationer. Printe billeder ud og så videre, ikke, som man kan bruge til inspiration. Ja, og ud og besøge haver, det har vi simpelthen også et billede af. Hvor der er nogen, der er på besøg hjemme i din have, Nina. Ja, det må man sige. Det går vældig meget op i det. Det er jo en af de allerbedste måder, synes jeg, at få inspiration på. Det er ved at tage rundt og se andres haver. Fordi der kan man se nogle ting, man ikke oplever i havecentre eller hos belægningsfirmaer eller noget. Man ser nogle farvesammensætninger, nogle sammensætninger af planter og måder at bygge det hele op på. Og man kan tale med de mennesker, som bor i haverne og få gode råd eller spørge, hvis man selv har noget, man gerne vil vide. Og der har jeg så lige taget med sådan et hæfte, som bliver udgivet af haveselskabet med næsten 500 åbne haver rundt om i Danmark. Så der kan man simpelthen finde inspiration. Ja, hvor ligger der nogen i nærheden af, hvor man selv bor? Og det fortæller vi også om i bogen, hvordan man kan finde frem til det. Og det synes jeg er en rigtig, rigtig god idé, og det vil jeg gerne slå et slag for. Og så er der også et billede af en plantegning, fordi det har I nemlig også med i jeres bog, at det er meget godt lige at lave sådan en. Behøver man en havearkitekt, eller kan man selv sådan prøve at sidde og sjuse lidt rundt med og tegne lidt hist og pist? Det vi har forsøgt i bogen, det er jo at give folk de redskaber, som en havedesigner bruger, men i en måske lidt forsimplet udgave, eller hvad man kan sige. Og en af de første ting, jeg synes, man bør gøre, det er, at man bør gå ud og lave en skitse af sin have, hvor man ser den oppefra i fugleperspektiv. Og så skrive ned alt det, som fungerer, og også alt det, som ikke fungerer. Ligesom prøve at sige, jamen, hvad er det, vi vil have lavet om, og hvad vil vi gerne bevare? Og så når man ser sin have i fugleperspektiv, så er det min oplevelse, at man ser den på en helt anden måde. Fordi lige pludselig så ser man, at over der, hvor vi har alt det der buskage, jamen der er jo 50 kvadratmeter. Der kunne vi måske have en fantastisk aftenopholdsplads eller et eller andet. Så det er en rigtig god måde at lære sin have at kende på og lave sådan en observationsskitse.
Så det er altså ikke noget med, for der er jo mange, der lige når de køber hus, så går de ud, og så fælder de stort set alt, hvad der er i haven. Men det er måske noget om lige at have lidt tålmodighed og finde ud af, hvad der egentlig er. Altså det der med at fælde, det er sådan lidt vores kæphest, ikke? Ja. Fordi det tager jo utrolig lang tid for et træ at vokse op og blive smukt og fuldvoksent, ikke? Og nogle gange, så kan man måske klare det med en beskæring, hvis man får en professionel til at hjælpe sig. Og det er jo sådan med træer, at de er jo med til at give haven struktur og føre linjerne opad mod himlen. Det er meget nødvendigt, at man har et skelet i haven, at det hele ikke foregår nede i jordhøjde. Og derfor så er det simpelthen så vigtigt med træerne lige præcis, at dem skal man altså ikke gå hen og fare til at fælde. Fordi når de først er fældet, så får man dem altså ikke igen, så skal man vente en generation, før man kommer så langt. Men det kan jo være svært med tålmodighed, men jeg ved, at det er jo også noget, som I siger, man er nødt til at have en lille smule tålmodighed. Jeg synes lige, vi skal se nogle billeder af en have før og efter. Hvor mange år er der gået? Nu ser vi lige her, før der blev gjort noget. Der er det så, det vi så før, det er sådan et 7 år før, og så er i mellemtiden af hækkene så vokset op, og haven har været sådan mere eller mindre planlagt undervejs. Men først sidste år, så blev den så endelig færdig med højbede og beplantning langs med hegnet og så videre. Og med det er en lille bitte haveskat der til sidst. Den er 52 kvadratmeter, inklusiv terrassen, men syner langt større, fordi vi har så gjort brug af nogle forskellige optiske virkemidler med faldsperspektiv og så videre. Men det bliver også alt sammen beskrevet i bogen. Men 7 år, det er jo længe at gå og vente på, at det hele skal blive rigtig godt. Hvad gør man så i mellemtiden? Altså man kan jo gøre det i dag. Der findes jo firmaer, som specialiserer sig både i store træer og færdighæk. Mange ting kan man i dag få som færdigt. Hvis man ikke kan vente. Ja, man kan få rullegræs, du kan få færdig bunddække på net lige til at sprede ud i bedet, og så har du i løbet af et par år, så har du altså et fuldstændigt bunddække. Og her kan man jo sige, at bøgehækken er meget, meget lille. Ikke? Og der kunne man måske have valgt at købe en bøgehæk, som var oppe i 1,20 eller 1,40, som var lidt større. Ikke? Og der er så også sprunget de mellemliggende år over, så det er sådan fra det absolut nulpunkt, og så til det her i dag. Og så synes jeg lige, vi skal se et billede også af, hvor nemt man også, hvis man nu ikke er til at gå og luge bede hele tiden, men gerne vil have noget, der er lidt nemmere, så er der så noget som det her. Ja. Er det sådan noget, man også skal tænke i? Altså, hvordan kan vi bare lade være med kun at have fliser? Ja, altså vi er jo begge to lidt af den holdning, at vi desværre synes, vi ser mange sådan asfalterede forhaver, hvor at man selvfølgelig gør det ud fra devisen om, at det skal være nemt at vedligeholde, at man ikke har den her tid til at gå i haven. Men vi mener faktisk, at man med nogle ganske få virkemidler kan få meget mere grønt ind, og dermed både glæde en selv og de forbipasserende. Hvordan det skal være. Og det er jo ikke noget, der behøver tage ekstra arbejde, fordi her man kan slå græsset. Og så slår man lige hen over det der også. Eller man kan jo faktisk også lade det få lov til at vokse op og sætte frø med aks og så videre. Og begge dele er jo smukt, så selvom man holder det nede i en meget lille målestok ved det grønne, så kan man altså få nogle fantastisk gode virkninger, synes vi. Det gælder om at tænke lidt kreativt. Og så skriver I også om i jeres bog, at man skal tænke meget på, hvad er det for et hus, man har, og få det til at passe til huset. Og der synes jeg lige, vi skal se det her. Fordi nu er det jo et meget moderne hus. Så duer det ikke med den store engelske have og roser over det hele, eller hvad? Det vil jo tit være sådan, at hvis man falder for en bestemt type arkitektur, så er man jo mere eller mindre til den stil. Og så derfor vil det nok også falde naturligt, at man så har lyst til at anlægge sin have på en måde, der svarer til den stil, man så godt kan lide. Og jeg er personligt meget imod, at man mixer en hel masse. Altså, hvis man har en eller anden lille bungalow, og så forestiller sig en kæmpe, hvad skal jeg sige, parklignende have, eller omvendt, hvis man har et bindingsværkshus med stråtag, så passer det altså ikke særlig godt med en japansk havestil til. Så derfor synes jeg, det er vigtigt, at man får overensstemmelse mellem de to ting, arkitekturen og haven, og får det til at spille sammen, fordi så får man tilført en masse gode oplevelser. En anden ting, som jeg synes, nu går det lidt stærkt, for vi skal nå en del her, men en anden ting, jeg synes, det var sjovt, I snakker om, det er, at man skal også kigge over til naboen. Det kan ikke nytte noget, man kun kigger i sin egen have, man er nødt til at se, hvordan naboen også, for så kan man få noget ud af det, og det gør man jo faktisk på det her billede.
Ja, altså vi forklarer i bogen blandt andet noget om det, der hedder det lånte landskab, som jo vil sige, at der kan være elementer i den omkringliggende ude i landskabet eller inde hos naboen, som kan være interessante ligesom at drage med i det sceneri, som ens egen have udgør. Og her ser man jo på smukkeste vis, hvordan naboens japanske kirsebærtræ, det ligesom matcher den magnolie. Havde det nu været gult og rødt, eller gult og rosa eller sådan noget, så havde det måske ikke haft den samme harmoni, som man ser på billedet her. Men her har man ligesom koordineret farverne. Det kunne også være, at naboen havde et smukt træ, som man gerne ville fremhæve på en eller anden måde, og ligesom inddrage i sin egen haveoplevelse. Men kan man omvendt også så formå, og hvis nu naboen har et grimt træ, man gerne vil kamuflere på en eller anden måde, kan man også gøre det, altså bevidst med nogle farver, og så få det til, at det ikke stråler så meget ud? Der gælder det jo så om at få det inkorporeret i ens eget havedesign, så det indgår som en del af det, fordi på den måde bliver det så også kamufleret lidt. Hvis det ikke er et sted, hvor man decideret kunne plante et andet træ foran eller noget, så får det til at indgå i en harmonisk helhed. På den måde, så kamuflerer man faktisk. Så man ikke kommer til at irritere. Ja, og det der med farverne, det er jo faktisk noget, som er svært. Altså, vi er jo mange, der står en gang imellem ude på plantecentrene, og den er fin, og den er fin, og så når man kommer hjem, og så passer det måske ikke helt til det, man havde i forvejen og sådan noget. Ja. Hvad er det, man skal gøre sig bevidst der? Der vil det også være en god idé at lave en farveplan, og det fortæller vi så også om i bogen, et afsnit med farvelærer, og hvor der er nogle ganske enkle principper, man også skal bruge, når man skal farvesætte sin have, hvor man går ud fra en farvecirkel, og der kan man så vælge en del af farvecirklen, så man holder sig i de varme farver, eller gå ud fra en eneste farve, og så bruger den i forskellige nuancer. Og det er det, der er gjort på det her billede, hvor man så har den der rosa, svagt rosa farve, som bliver mørkere og mørkere, og antager sådan forskellige karakterer. Og så når vi desværre ikke mere. Jeg kan ikke sige andet, at man er nødt til at bare købe bogen, og så finde en masse flere tips der, hvis man vil vide noget mere om det. I skal have tusind tak, fordi I kom i dag. Ja, selv tak. Kan man være venner i politik, og hvordan er det at være på valg blandt vælgerne og internt i partiet? Det er nogle af de spørgsmål, vi her i Brunch i morgen stiller til de to bejlere til spidskandidatposten i SF i København, Bo Asmus Kjeldgaard og Anne Baastrup. I morgen kan du også høre, om det virkelig er så skidt at være kvinde og 45 plus, som undersøgelserne viser. Og så kan du møde en kvinde, der har modet til at møde mordere og voldtægtsforbrydere på arbejde hver eneste dag på gensyn. Politikken og TV2 Lorry præsenterede Brunch.